det at lave en effektiv distribution, grøn distribution, det er jo fremtidens løsning. Når vi skal have bragt pakker og poster og alt muligt andet ud, så har vi jo ofte fokus på, hvor meget mandskab der skal til, og hvor meget diesel man skal brænde af osv. Jeg tror, det kan være en del af svaret på fremtidens distribution, og det jeg tror i hvert fald ikke, at vi får færre pakker i fremtiden. Det gør mig stolt, at vi er en virksomhed, som på den ene side arbejder med noget meget højteknologisk og så videre, og samtidig klæder sig til den 17. verdensmål. Jamen altså, det er jo således, at vi jo i ejerkredsen har en herre, der hedder Peter Mads Clausen, det er jo også, og han blev jo her sidste år, der blev han æresborger i det her i byen her. Og ham holder vi meget, meget, meget af i vores virksomhed. Han er en fantastisk personlighed, som vi holder meget af her. Og ham vil vi også gerne ære på en af de bokser, der kommer til at stå her i Sønderborg. Og Benny, værsgo, klip en tur. Ja, er I klar derude? Godt. Og så skal vi lige have klædet ned. Sådan. Ja. Sådan. Ja. Altså, vi er lige stillet op i Sverige, eller i Norge også. Ikke? Så resten af Skandinavien kommer selvfølgelig også til, og der er ingen tvivl om, at det er nøjagtigt det samme koncept, vi stiller op i de lande der også. Fordi det der med at få pakkerne flyttet ud og gøre det på en smart måde, hvor vi sætter jo batterier i de her maskiner, så de skal ikke have strøm i 10 år. Og det gør jo sådan set bare, at de er nemme at stille op. De flytter hjem til os selv, ikke? Og så kan vi anvende dem her på en sustainable måde.